Så det jeg vil vise dig nu har ikke så meget med raw food at gøre, men jeg har været ude på gårdspladsen her og samlet nogle småsten op, og vi skal nu prøve at se, hvad den her Vitamix egentlig kan klare. Fordi at hvis den kan blande de her småsten til støv, så kan den i hvert fald også klare nødder og diverse andre ting. Så lad os se, hvad der sker. Så jeg tager låget af her, og min stenblanding ned i her, sætter låget på, og så gør jeg klar til at tænde, og så ser vi, hvad der sker. Det var vist alt, hvad der skulle til. Lad os prøve at se, hvad der er nede i kanden. Her kan du se låget, og jeg filmer nu over på kanden. Og det er det, man kan kalde hård kost. Men lad os prøve at se. Whoopty! Småstenene er forvandlet til det fineste stenstøv. Vi anbefaler selvfølgelig ikke, at du blender sten i din Vitamix, da det absolut ikke er det, den er beregnet til, men den kan holde til det, og du kan se dernede, at der er overhovedet intet sket med knivsbladene. Så hvis du har nogle småsten derhjemme og gerne vil have sand, jamen så er det simpelthen bare en Vitamixer, du skal have.